Jeg tror, I så, at jeg har sådan en Baller V3. Ja, det så I. Baller V3, og så den der motorcykel, der holder lige der. Det er en Nightshade eller Nightblade. Og så den, jeg kører i nu. Og så den gule der. Det er en Lynx. Så nu har jeg en del biler, jeg kan sælge. Nu skal jeg så bare lige hen og hente en af bilerne. Nej, prøv lige vent, jeg tror faktisk... Wait a minute. Okay, en af jer lige hjælpe væk fra herfra? Nej, hvorfor? Fordi de der to, de vidste mig. Åh, det er min, okay. De står og beskylder mig for noget, som jeg ikke har gjort, som det er min ven, der har gjort. Men du kom i kørende i hans bil? Ja, fordi jeg får lov til at låne den, min ven. Jeg kan da ikke vide, at det er mine venner, der har stjålet den. Jeg skal væk. Nå, for sagen. Ja, god tur. Ja. Ja. Men vi skal ikke have det der heroppe. Nej. Du skal jeg gider det heller ikke. Det er derfor, jeg er vagt for jer i dag, Shaik. Okay, fedt. Hvis der er problemer, så... Hvad laver du, mand? Det er der, der jagter mig. Ja, det er da klart, når du stjæler min bil. Nå, de her, vi er nødt til at tage et andet sted, end det er et business, det her. Ja. Og... Jeg har bedt om flere gange om lige at komme med mig, men det gider han jo ikke. Ja, ja, du bliver nødt til at forlade området, og du bliver nødt til at ringe til politiet. Ja. Tak. Shit, man. Men jeg kan da lige hurtigt fortælle jer, hvad jeg har købt og hvad jeg sælger til. Den her, den købte jeg til 175. Den koster 400 fra ny. Den er fuldt tunet. Jeg sælger den til 300. Borleren her, den bytte jeg for en shafter. Shafter. Ej. Okay. Jeg så ingenting. Shafteren koster 1,6 fra ny. Den er fuldt tunet, den der. Ej, ikke shafter, undskyld. Jeg byttede den til en shafter til den her Baller V3. Baller V3'eren, den koster 1,6 millioner fra ny. Den er fuldt tunet, og jeg sælger den til 1,2. Så er der den her henne. Den koster 750.000 fra ny. Det er en Dobster. Den er også fuldt tunet. Den købte jeg for 400, og jeg sælger den til 500, eller prøver måske lige at sælge den til 550. Den her, det er en Lynx. Den koster 1.440.000 fra ny. Den her, den er fuldt tunet. Jeg sælger den til... Shaik, hvad ligger den her på? 1,1, tror jeg. Hvad siger du? Hvad ligger den her på, og prisen en sagde den her? 550.000? Ja. Og den er fuldt tunet. Ja, det er også... Højde protection til en Land Rover style. Det kan ja. Du kan se, den holder derhen, hvis du vil prøve den. Må jeg det? Det må du gerne, ja. Den er lækker inde i, ja. Jamen, det er den. Den kører også godt. Jamen, jeg kører lige op til Yellow Jack og venner, så. Ja, det er jo den. God tur. Tak. Du kører bare som en rigtig møgsvin, for jeg tænker ikke, det er din nummerplade, der sidder på endnu. Nej. så det gør ikke så meget. Åh, fuck man, nu har jeg sgu da 4 biler over. Nå. Jamen, så vi skal op på det samme. Den kører godt nok bedre end forventet, må jeg sige. Ja. Den er op på 200 den. Inden Yellow Jack. What the hell? Yep. Jeg tænkte heller ikke, den var så hurtig, men det var den sgu. Ej, den bliver lidt nødt til at tænke over. Det kunne godt være. Ja, altså nu siger jeg 550, men vi kan godt sige 500, bare fordi det er dig. Nøj. Og så kan... Altså, det er jo en god vagtbil, tænker jeg, sådan, hvis jeg skal gå og holde lidt vagt over. Det er det nemlig. Altså, den er 3 uger gammel. Den har overhovedet ikke... kørt nogle kilometer. I hvert fald ikke noget, man kan mærke. Ja, skal vi ikke bare sige det? Altså, så kan jeg så godt bruge alle de penge, jeg har i dag. Jo, men det kan vi godt sige. Ja. Det. Det er jo det, jeg mener. Man kan jo lige så godt sige en 50'er over, i stedet for en 50'er under. Altså, nu købte jeg den til 400, og sælger den til 500. Men jeg tænkte sgu ikke, den kørte så hurtigt, den her anmeldige Dobster. Altså, nyprisen, det er jo som sagt, det er 750.000, og så er der 2'en i. Men, alligevel kom op på, ja, som han selv sagde, 200 km i timen, bare ned fra brugvognsforhandlet, så her. Hej, hej. Kender du tilfældigvis en mekaniker? Nej, det gør jeg ikke. Der ligger en mekaniker dernede. Ja, men det er bare, at min bil ikke gider starte. Åh, ja, den er lort. Har du prøvet at skrive til dem? Ja. Bare skriv igen. Der er nogle gange, de har så travlt, de overhører sig. Yes. Hallo? Hey, Jørgen her. Jeg kommer nu. Det var bare lige problemer med min egen bil, så jeg bare taget... G-Wagon, eller hvad den hedder. Ja, det er Jordan. Den var lige her. Nøj. Den er smuk. Det er den, ja. Den hvide farve der, den passer altså godt. Ja. Jamen altså, hvid og så sort, den er altså også bare ondt til. Ja, passer godt sammen. Sådan der. Nej, jeg laver en krusedulle der på. Ja. Tak for det. Jamen selv tak. Så får lige, du får lige hånden der. Ja, sådan der. Skal du have lifter ned igen, eller vil du have din egen med?
Nej, jeg tager bare en selv. Okay, det er jo. Men til det her. Jo tak, mange tak. Whee! Hey, Skak. Yes. Det er fordi, jeg har kigget på nogle motorcykler. Der er en motorcykel, jeg gerne vil købe. Okay, hvad koster den? Jeg tror, det er 120.000 eller et eller andet. Nå, okay. Jeg ringer lige til dig, når jeg har fundet ud af, hvad den er. Ja, men det er bedre, hvis du bare skriver til bilforhandler. Kan du lide min nye bil? Altså, for fanden i nøglen. Hvad for en bil? Den der? Den der, ja. Så tager vi om. Ja, den er sgu fed. Men hvad fanden er den her? Det burde være, det er Shike, faktisk. Nej, det er det ikke. Du har bare mange penge. Nej, det har jeg sgu ikke. Det ved jeg, du har. Og hvis du ikke har mange penge, så er det, fordi du har brugt alle dine penge på biler lige nu. Nej. Jo. Ej, det går aldrig for mig. Så hvem er det, der ejer den her? Det er mig. Har du måske en varevogn eller en lidt meget billigere bil til selv? Nej. Jeg har en billig skrammel bil. Jeg har det, jeg har 200.000. Oh shit, sorry man. Altså, jeg kan ikke. Han vil ikke have det her motorcykel. Hvad? Hey Kjell! Okay, jeg synes nok, det var dig, jeg kunne høre. Ja, kan vi ikke lige køre et andet sted hen? Vi lige kom til at gøre noget dumt den. Nå, okay, jo. Jeg kom til at køre ind i væggen. Der er ikke sket noget her. Nå, kom jeg til at sætte gang i sådan noget... Ja, så skidte lige nogle ting og sagde deroppe, som vi ikke snakker om, men der var ingen, der så os derinde. Okay. Politiet har sådan en også. Så vi har ikke en skid med det, jeg gør, Shaik. Men man kan høre dem nu. Ja, sirenerne der, de går helt amok. Jeg er faktisk overrasket over, hvor hurtigt de kom, mand. Hvad fuck laver I? Vi tester bare lige, om fjendtlig aktivitet er til stede. What the fuck you fucking doing, mand? Så krass. Jeg skulle da også lige til at sige, glad for at se dig, men du stak en fucking finger i røven af mig, bro. Så blev du vel bare endnu gladere for at se. Ja, det kan du ikke. Du er puller, faktisk pusset, jeg møder dig. Det er fordi, jeg har været ned og... Jeg har faktisk været ned og se... hvad hedder det? Stripklubben. Ja. Og den står bare. Det er sgu rigtigt, ja. Jeg er på med noget liv i det shit igen, you know. Det kan sgu godt være, men jeg har sgu ikke ret meget tid til det. Det hele går jo med det her også. Ja, det jeg ved. Så vi kommer i... Men altså, det kan være, at Michael også snart ved at have noget tid til at fokusere lidt på den dernede. Nu har han jo ikke så meget at lave mere. Jeg vil lige høre, om der var andre lytter end dem, der er her, eller er det eneste, I har? Lige nu, der er det eneste. Okay, så vil jeg gerne lige høre, hvad den der Centauro derovre, den koster. Ja, jamen om der har den, hvor er han henne? Hey, Buller. Der er en, der gerne vil kigge på din Centauro. Jamen, den er egentlig væk. Ja, det er jo det. Men hvad vil han give? Jamen, jeg kan lige spørge ham. Hvad tænkte du på den Centauro der? Hvad vil du give? Ja, altså jeg tænkte, prisen er egentlig meget fin for hvad jeg vil give. Men jeg kan altid lige komme forbi, medmindre du sælger den for ham. Jamen, han siger, at prisen lyder fin. 6,5 eller hvad? 4. 6,4? Ja. Ja, okay. Jeg prøver lige hurtigt at snakke med ham der, at jeg har en anden, du kan købe. En aftale med. Det er den orange stolte af en bagved. Kommer jeg lige deroppe, ikke? Jo, det gjorde den. Hvem var det, der spurgte efter Centauro? Det var ham her. Ja, det var mig. Hej derovre. Jeps. Og du ville gerne give de 6,4 der? Ah, 6,4, det var vist ikke helt det, jeg havde. Hvad? Det var det, jeg sagde. Var det 6,4, du sagde? Ja. Nå, ja, det er okay, bare glem det her. Det er bare min hjerne, den har lidt lagt af, åbenbart. Så det er et nej? Jo. Jeg har bare fået en i hovedet, men det er fordi, jeg er helt smadret i dag. Ja, okay. Skal jeg køre den tilbage til garagen? Nej, for jeg tror, okay. At det er stadig interesse, eller hvad? Ja, det er okay. Stadig interesse. Ja. Så, fordi jeg også lige... Jeg synes ikke, jeg kunne høre nogen turbo i den, så jeg fik lige en mekaniker til at kigge på den, og den var heller ikke tunet, så det har jeg lige sørget for, den er nu. Fuld tunet. Nå, okay. Så det kostede mig også lige en slat. Ja. Okay. Hvad var det for nogen, der skulle fjernes? Jamen, jeg tror egentlig godt, du kan fjerne Centauroen derovre, hvis herren er klar på handlen. Jamen, det er jeg i hvert fald. Det er super. Også den grå her. Yes, så den grå Centauroen. Ja. Hold da kæft. Ja, det er en speciel farve.
Ja, det kan man da godt kalde den. Jeg tror, jeg vil kalde den Pink Pussy. Ja. Ja, det vil faktisk være en god beskrivelse. Hvem har du købt den af? Jeg kan fandme ikke huske hernede. Han? Ja. Men han var en Barbie girl, han er Barbie world. Altså, det er den der henne? Ja, det kan jeg godt se, men men jeg går ikke ud fra det, der selv der maler den her. Nej, det er det heller ikke. Men man skal købe den for farven. Oh. Det er farven, man køber den for. Er det? Ja, det er sindssygt. Ja. Jeg vil være træt af at blive råbt ind i hovedet hele tiden. Ja. Ja, der er flere personer på en gang. Ja, lige præcis. Ja. Det er ja, fint nok, hvis de bare kunne se, at man står og snakker med en, og så lige vente med at sige noget, til man er færdig. Ja, men det gør de jo ikke. Det er altid sådan her. Vi lader som om, du står og snakker, eller I står og snakker. Bulle, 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 bulle. Og man kan bare høre det komme med susende. Ja, man kan bare høre det fra langt væk. Ja. Bliver bare højere og højere og højere. Jeg kunne ikke være ændre i at købe en bil. Hvad er det for en bil? Den holder lige herovre. Den holder lige herovre. Ja, den koster for ny. 500, det er fuld tuner hele lortet. Alright, må jeg prøve at køre den? Ja, altså den kører ikke specielt stærk, men... Nej, men jeg har ejet sådan en her før. Jeg kan bare ikke lige huske. Den er faktisk meget lækker. Ej, jeg gider ikke købe den. Jeg har nok biler. Nå, kunne du være interesseret? Jamen det er jeg, men jeg springer over lige for nu, fordi jeg har lige nogle biler, jeg skal med først. Vil du lave en byttehalm måske? Ja. Den der lige over med den der Nightblade, der holder deroppe. Den... Hvad for en af dem? Den der Nightblade, der vil ved siden af den hvide Rolls. Den der motorcykel? Ja. Ja, den ved jeg sgu ikke lige. Så kommer du både af med motorcyklen, og så har du en bil, der måske er lidt nemmere at sælge. Ja, det kan vi godt sige. Okay. Men så er jeg bare hernede. Ja, men altså, ja, det er fint, det er fint. Yellow Jack. Ej, jeg kommer herned. Er der fuld tun og sådan noget der? Ja, det er der. Okay. Det sagde du, det var der også på den der. Ja, det er der også på den der. Vil du sælge den først, hvis du har papirerne? Ja, jeg tager lige papirerne lige i handskerummet. Sådan. Yes. Lad os gå. Tak for handlen. Yes, tak for handlen og sådan noget der. Er du rolig nok til, vi kan slippe dig løs nu? Hvad fanden har han gjort? Der er en kar, der bare rundt og laver julespind ind mellem salgsbilerne og sådan noget. Jeg gider ikke se på det. Nå, nej. For så han fik lige en god tur herovre fra. I strips til lige at tænke over det. Jeg fik to. Ja, jamen det var så også fordi, du stadig var provokerende, når du kom tilbage. Jeg sagde ikke noget. Jeg lå på jorden, og så tager du mig igen. Har du så lært noget? Ja, far. Ja, far. Det er ham der. For det er ham fra Aladdin. Ja, skal præcis. Er det fra Aladdin? Ja, ja. Er også. Ja, far. Men har du lært noget af jer far fra Aladdin? Har du jeg det? Jeg kan se, du efterlyst. Vil du gerne fri af de der? Ja. Okay. Kan jeg du tror, det er sådan 700 gange. Jeg har taget strips af dig. Så er det sgu nok, fordi det fortjener hver gang. Du har taget mig i strips og taget mig op på det der bjerg deroppe. Skubbet mig ud over i en bil. Ej, det var ikke mig, der gjorde det. Åh, det var det. Det var ikke mig, der skubbede dig ud i en bil. Nej, det tror jeg, det var jer far. Ja, det har været jer far. Skal du have med? Ja, de strammer okay. Helvedes det. Det kan sgu godt være, du hedder Brian, men derfor behøver du ikke leve op til dit navn og rende og lave julespind herovre. Goddag. Hey, jeg kommer ned om et split sekund. Åh, super, man. Tak for det. Leon, hey. Superman. Superman, ja. Yeah. Var det Clark Kent, du snakkede med? Nej, det var det ikke. Det var Klaus Hansen. Nå. Klaus Hansen, Kent. Klaus Kent. Klaus Kent? Ja. Jamen, det er sgu tæt nok på, egentlig. Ja, det er det. Han sagde også, før da han kom herned, sagde han jo også, at han skulle hen og skifte tøj. Der kan være noget om det. Han er måske Superman. Det kan være, at når han kommer hen, vi skal sådan lige nønne. Nej, det er ikke den. Nej, det vil være mærkeligt. Det er Indiana Jones. Hvad fanden er Supermans sang egentlig? Batman, det er na. Ja, det er rigtigt. Okay. Søg på 2 sekunder. Nu skal jeg lige finde en Supermans sang. Åh ja. Okay, det. Lige præcis. Og kæft, det siger vi, når han kommer.
Ja, og så bare lægge mærke til, at han løber ind mod tøjbutikken. Ja, og kommer hurtigt ud igen, fordi han er hurtigt til at skifte jo. Du tror ikke, han bliver bange eller hvad, når han kommer? Klaus? Ja, og så vi går hen til ham bare og siger det ved jeg sgu ikke. Ved du hvad det er for en theme song? Ja, det er da sådan noget Star Wars noget. Nej, det er sgu da ikke. Kommer til at bringe hans nye... Altså hvis vi siger, at vi tror... Vi tror altså ikke, du hedder Claus Hansen, men vi tror, du hedder Claus Kent, måske. Ja, vi har det på fornemmelsen. Åh, for helvede! Vi har fundet ud af det, mand. Hvor kæft, Claus, du er dårlig til at skylde det. Vi så, hvor hurtigt du kunne klæde om ind i tøjforretningen. Det gør du jamen sikkert også i telefonbokse rundt omkring. Ja. Bu-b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 u